Så er det første morgen i Polen. Her på drivjagt. Det er spændende. Vi må skyde gris, råvildt og kronvildt. Så jeg er blevet sat i et tårn her. Nede i en mose, og der er masser af veksler her rundt omkring. Så det bliver spændende. Rigtig spændende. Jeg drømmer lige forbi. Det første sort. Et skud. Og en gris. Den kom her i for fuld smadret ned igennem skoven, så fik den et skud lige der. På hovedopbrøderen. Så var det overstået. Der er blevet skudt en 15 skud her. Så det var en fin start. Når de brækker dem på stedet, det er ikke altid, de gør. Nogle gange kører de dem hjem og gør det. Det er sjovt, de skal have mandag i forbind. Det er aldrig for det. Ja, men det er stak i næsten, at de kører den stare. Jeg tog 220 kg. Det var så anden sort. Et skud og en gris mere. Ja. Ja. Hvad så? Hvad kan du stætte nu? Det er fantastisk at være tilbage i de polske skove her. Det kan få blodet til at koge sådan en gang drivjagt her. Så slog jeg det om i sne. Vi har skudt 17 grise og rådyr i det første 3 sunder. Så det er super. Og lige en buk forbi. Ja, ja. Ja, ja. Det er så godt. Så bliver du tørre igen. Det startede ellers fint for morgenstunden. Så skal jeg godt nok lov for, at vi fik regn. Og så slog det over i sne, da vi var hjemme og spise. Ja, det er en flot dag her i Polen. Det er det. Helt sikkert. Rigtig, rigtig fedt revir at være på. Masser af bøgeskov. Masser af gris. Vicekrólem zostaje kolega, który strzelił 7 dzików. The vice king of today's hunt is hunter who shot 7 wild boars, and that's Alan Monrad. Step forward. Sign on for the wild boar.
Så er det anden dagen i Polen. Vi har fået et par sideposter her ved noget skrub på en åben mark. De siger, at det skulle være vildsvinedrenge i dag, men nu må vi se, hvad der sker. I går skulle være brunvilddrenge, der skød vi kun en. Men det er fint nok. Vi håber på det. Endnu en fantastisk dag her. Med Kosalin. Godt skyde råvildt, men det venter vi lige og ser, hvordan dagen går, før vi begynder at skyde på dem. Det er sjovt at skyde en gris. Et forbiskud til en rev, både til den samme rev, både mig og min makker, så i den sidste sort. Nu skal vi stå bagpå, skal jeg se. Driveren lige kommer hernede. Fedt område. Rigtig fedt område. Så sker der lidt igen. Jeg har 5 i ordet for 20 meter. 12-20 meter. Der var kun en af dem, jeg synes, der var stor nok. Den gav mig ikke en reel chance. Så vi prøver. Bare senere. Ja, det var sådan nogle, der er lukket. Ja. Det var sådan noget der. Ja. Ja, bare en pinjord. Jeg ved ikke, om det er 40. Det var sådan nogle, der var nede i alt, hva'? Ja. Vi skudte den over her på 20 meters afstand i det sidste drev. Tænkte, nu var det vist tiden, og hvis vi skulle skyde råvildt. Der er den øver for derhen i hvert fald. Det håber vi. En pinhjort. Det var sæt ude med nogle ordentlige bisser, dem her da. Den er noget sunshine, mand. Den er, jeg tror, det er nogen, der skyder. Okay. Ja, det er nogen, der skyder. Den er lidt en skal over det. Den her.
Og jeg kan også finde den her skud. Du er vant til at skyde den. Ja, jeg ved det ikke. Ja. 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 Stå helt stille, Hans. Fuldstændig. Ellers æder den der. Ja. Nedefra. Jeg synker bare lige stille ned her. Det er også en god galt, den der. We are finishing the second day of our hunt. Na pokocie mamy jelenia byka. We have one stag today. 15 dzików. 15 wild boars. Dwie sarny. Two roe. Lisa. Two foxes. Królem dzisiejszego polowania staje kolega, który strzelił jelenia byka. The king of today's hunt is a hunter who shot the stag and then Brian Jakobsen. He stepped forward. Wicekrew zostaje kolega, który strzelił 5 dzików i lisa. The vice king of today's hunt is a hunter who shot 5 wild boars and a fox, and that's Jan Terkildsen. Please step forward. Today everyone shot accurately, so we won't be naming the king of the missed shots today. Dziękuję kolegom naganiaczom za trud włożony w to, że polowanie w miarę się udało. Many thanks to our beaters for their hard work. Dziękuję kolegom myśliwym za skuteczne strzały i bezpieczne polowanie. Many thanks to the hunters for accurate shots and keeping the safety rules. Teraz honorujemy pluskaną zwierzynę, jeleń na rozkładzie. Now we play sign off for the deer. So we meet again tomorrow, 7:15 at the same gas station as today. Koniec polowania. Sign up for the end of the hunt. Det er sidste dag i Polen. Vi har lige haft sådan en lækker sivsort her. Men jeg tror ikke, de kan få noget ud derfra. Det er skræsle og bossle rundt derinde foran mig. Der kunne gå rådt jo. Så er der lytten en frisk ud, 4 skud. Jeg har skudt den her fra den første hernede. Nu kan vi se, hvad det har givet. Men det er også et lækkert område igen i dag. Ja, jeg må lige spille det på.
Lige en bagpost her. Der er skudt 20 skud, den så der. Der kom ikke noget bagud. Jeg stod over driveren startede. Så jeg blev skudt her. Der var lige 20 gris forbi her, men 60 meter ind i sådan. Inden det tæt her, bøgepur. Så stoppede de her, og så de stod her derinde i 10 minutter. Og så gik de her til sidst, så der var ren krig heroppe. Jeg tror, der blev skudt noget 9 skud. Så må ikke der røg Paris mere. Så kom der lige lidt action her. Jeg tror, det er den sidste sort, vi har. Jeg har lige skudt en gris. Den måtte have 3 skud, og så fik den et fangskud ind i skoven. Og så kom der lige en rå her, fuld hammer. Den gav jeg 2 skud, men jeg er ret sikker på, at jeg skal forbi. Jeg skal lige ind og tjekke. Så ja. Nu har de også snydt mig hele dagen. 20 grise i sidste sort. Uden at få skud, men fik jeg lige en her. Det var dejligt. Så polen leverer igen. Det er en tæt krat at skyde gris i. Lykkes. Alligevel. Ja, det er det galt. Fint. Ja. Hvad er det, jeg skal gøre? Jeg er til at bruge noget sammen. Hvad er det, jeg skal gøre? Hvad er det, jeg skal gøre? Hvad er det, Ну, вот это тоже самое.